Åh, det gik sgu. Så er der snacks til gutterne! Hvad er det, røg? Det skulle bare blive et uheld, du. Det skal du ikke tage dig. Det skal vi da prøve. For helvede da. Smag det et stykke? Nej, jeg er ikke lige helt så sulten lige nu. Okay.